edderkopper ihjel. Men ikke de lille? De lille, det tror jeg også, han har slået dem ihjel. Men han sagde, at den var meget, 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 meget svær at slå ihjel. Han havde sådan en slags, ligesom sådan en tennisketcher, og så var der sådan en el i. Okay. Hvad var det, du sagde? Hvad? Og hvad var det? Der var en ketcher, der var el i. El? Hvad er el? Ja, det er sådan, du ved, altså man er sådan en strøm i. Sådan lidt, og så døde den. Er det ketchupen, der kommer til at leve? Nej, det er en ketcher, der slår dem ihjel. Altså, nu kan den ikke, nu er den død. Men den var svær, siger han. Det var ikke bare en, han bare lige slog ihjel. Det tog lidt tid. Man skulle slå den mange gange. Men hvad ved nu skete man? Ja, nu har han formentlig smidt den ud. Skraldespanden. Trukket den ud i toilettet måske. Hvis han smider den ud i toilettet, så vil det være et giftigt toilet. Nej, så nu er den død. Så nu kan den simpelthen ikke leve mere. Den er færdig. Den ser vi aldrig mere. Men vi kan godt se de små edderkopper med, De små edderkopper er døde også. Dens børn. De 100 edderkopper, den havde en pose inde på maven. De var levende. Det er meget smart edderkop. Var det vaskeægte edderkopper? Vaskeægte. Okay. Men jeg vil gerne have hans dyr, hvis det var en kænguru. En kænguru? Ja, så vil jeg gerne have en anden kænguru. Det tror jeg er det, Okay. som han... Nå, men hvad, Carla, skal du gøre med Tjesse? Kan vi sige farvel, Morten? Hvor er Morten? Ja, Morten, han er faktisk... Jeg sender den her film til ham lige om lidt. Må jeg gerne lige se, hvor Morten er? Men han er... Jeg viser dig et billede af Morten lige om lidt. Okay? Er det okay? Vi er væk og vise Morten. Ha' det godt. Må jeg se?